Okay, børn, nu skal jeg jeres første øl. Og I skal kraft ikke piller det af, mand. Små sviner, mand. I fortjener ikke en skid, mand. Fuck jer. 3, 2, 1. Piller for helvede! Er du galt smagt det tyndskid, mand? Hvad synes I, små humor, mand? Hold kæft, mand. Fuck, jeg kan lide at jodle, mand. Luk røven, mand. For helvede, jeg havde min klunke af, mand. Han er fucking grim, mand. Ligesom jer, mand. For helvede, lorte unger, mand. Fuck jer, mand. Jeg skal brække mig. Fuck, jeg får det dårligt. Oh shit, hvor er du klam, mand. Jeg er bare så fed, jeg er. Det er bare ikke til at tage. Ja, jeg er bare så fed og dejlig. Fuck bare din fede spasser, mand. Du skal ikke have ganet de øl der. Lortebørn! Fuck, hvor er du klam, mand. Min der de store, mand. Ui, jeg kan flyve. Wow. Er du stiv, det klamme svin, hva'? Oh my god, du klam, mand. Fuck, jeg er sult, mand. Amen.